Vi har her en strategisk analyse af valget af en indtræningsstrategi på vores valgte eksportmarked. Det eksportmarked, vi har valgt, det er Sverige, og det har vi ud fra den markedscreeningsproces, som vi lavede i modul 4. Der benytter vi altså trækmodellen, hvor vi først screener ud for nogle makrokriterier, så nogle mikrokriterier, og kom frem til Sverige som det bedst potentielle eksportmarked for Korsbæk på Bakken. Vi har her tænkt os at analysere faktorer, der påvirker valget af indtræningsstrategi. Jeg vil starte med at fortælle om de interne faktorer. Her har vi virksomhedens størrelse og ressourcer. Når Korsbæk på Bakken skal vælge, hvilke indtræningsmuligheder de kan benytte sig af, er det vigtigt, at virksomheden starter med at kigge indad og se, hvilke økonomiske ressourcer de har tilgængelige. Hollesens teori skelner mellem to størrelse virksomheder, et small medium-sized enterprise eller et large scale enterprise. Virksomheden Korsbæk på Bakken, som er ejet af Torben Træsko Pedersen, åbnede i år den 30. april, og da det er deres første år på det danske marked, antages det, at virksomheden hører under et SME. Virksomheden har omkring 200 ansatte, men eftersom det er deres første år, ved vi endnu ikke deres eksakte omsætning. Eftersom vi kom frem til Sverige som det marked, virksomheden skulle eksportere deres koncept til, hænger det meget godt sammen i forhold til teorien om, at et SME som regel vælger at eksportere til deres nærmarked. Vi har derfor valgt at give den faktor et minus i forhold til de tre kategorier, der lægger op til, hvilken indtræningsstrategi virksomheden skal vælge. Virksomhedens internationale erfaring er meget begrænset, hvilket giver god grund til en vis usikkerhed. Usikkerheden må antages at aftage i takt med, at virksomhedens eksportberedskab øges. Virksomheden bør derfor søge mod at eksternalisere. Man siger øvelse gør mester, hvilket er essensen af denne faktor. For Torben Træsko Pedersens tilfælde er hans produkt i form af et koncept ret differentieret. Det er sjældent nu til dags, at man hører om en miniby, som er blevet udviklet i forlængelse af en serie, som ovenikøbet er udført til punkt og prikke. Det er tydeligt at se, at Torben har udtænkt et koncept, som får forbrugeren til at have svært ved at sammenligne det koncept med andre tilsvarende. Samtidig er det også en produktdifference, at han var den første på markedet til at udføre det nye tiltag. Fordi produktet er differentieret frem for andre, giver vi den faktor et plus. Korsbæk på Bakken er et koncept i form af restauranter samt hele oplevelsen i sig selv. En følelse af at blive taget tilbage til Macedon-universet med tilhørende dekorationer, rekvisitter samt hele opbygningen af Korsbæk by gør, at dette produkt i vid udstrækning er komplekst. Korsbæk på Bakken ifølge Blomstermos terminologi karakteriseres som et blødt produkt, da produktet kan og vil blive produceret og forbrugt afhængigt af hinanden. At produktet karakteriseres som et blødt produkt samt et produkt med relativt høj kompleksitet, gør, at Korsbæk på Bakken vil være afhængig af fysisk tilstedeværelse i de enkelte eksportlande. Produktet er komplekst, vi giver den faktor et plus. Jeg vil så snakke lidt om det næste, det er Desired Mode Karakteristika. Det første, jeg vil komme ind på, det er den faktor, der hedder Risk Averse. Under dette forhold, der kigger vi på beslutningstagerne i virksomheden og deres risikovillighed. Hvis man som leder i en virksomhed ikke er glad for at tage mange chancer, vil man vælge en strategi med mindst mulig risiko i forbindelse med eksport. Man kunne for eksempel finde en partner at dele risikoen med, og derved også benytte sig af vedkommendes erfaring og netværk på markedet. I tilfældet med Korsbæk på Bakken, så mener vi ikke, at ejeren på nuværende tidspunkt har vist tegn på usikkerhed. Torben har investeret 130 millioner kroner af sine egne penge i projektet, så man kan ikke klandre ham for ikke at vil bære risiko. Når vi kigger på 9-1-modellen, så vælger vi derfor at give dem plus for denne faktor, blandt andet på grund af den store investering, og så udelukkende at investere via sin egen kapital viser, at man er klar til at tage en chance med dette projekt. Det er klart, når virksomheden skal begynde at eksportere projektet ud, så kan det godt være, at selve finansieringen skal foregå på anden vis. Det næste, vi vil snakke lidt om, det er kontrolfaktoren. Og når vi kigger på det her forhold, så lægger vi vægt på, at virksomheden tit og ofte har deres eget ønske om, hvor meget kontrol de rent faktisk ønsker. I nogle tilfælde er der også en klar sammenhæng mellem virksomhedens indtræningsstrategi og deres behov for at kontrollere. Hvis man eksporterer gennem direkte eller indirekte eksport, så har man hverken mulighed eller behov for at have så meget kontrol. Hvis man for eksempel benytter sig af et intermediate, eksempelvis franchising, så er det klart, så vil man gerne beholde noget af kontrollen, da det er ens koncept, der bliver lejet ud af nogle andre.
I tilfældet med Korsbæk på Bakken, der har ejeren i hvert fald været en mand, der ønsker at bibeholde kontrollen. Han har haft nogle klare idéer om, hvordan tingene skulle være, og hvis der var nogle nye idéer eller ændringer, som han kom i tanke om, så skulle det udføres med det samme. Men altså, da projektet skulle lanceres i Danmark, så var det dog også Torben Pedersen, der helt alene har stået for finansiering og udvikling. Så det hænger jo godt sammen med, at jo mere man er investeret i projektet, jo mere kontrol vil man have. Vi vælger derfor at give dem plus, da vi mener, at Torben Pedersen har det bedst med at bevare kontrollen over projektet. Og det kan selvfølgelig også godt være, fordi at det her projekt er drevet af ren lidenskab. Det sidste, jeg vil snakke om, det er fleksibilitet. Den afhænger også i høj grad af virksomhedens indtrængningsstrategi. Diverse samarbejde i form af intermediate-strategierne giver oftest problemer, når det handler om at være fleksibel. Der er nogle kontraktmæssige forhold, som gør det vanskeligt for virksomheden at tilpasse sig eller ændre strategi, når markedet eller andre forhold ændrer sig. Det kan være nødvendigt at kunne omstille sig lynhurtigt. De hierarkiske har det også vanskeligt, da man på den korte bane har svært ved at ændre kurs. Det er rent faktisk dem, som bliver anset som værende dem, der er mindst fleksible. Korsbæk på Bakken må anses for at være af den hierarkiske karakter. Derfor mener vi ikke, at de er lige så omstillingsparate, og vi vælger derfor at give dem minus. Under Transaction Specific Factors er tacit nature of know-how den know-how, som Korsbæk på Bakken har, der er underforstået og ikke bliver sagt, og derfor er svært at videreføre til eksterne partnere. Jo mere tacit know-how en virksomhed har, jo mere tilbøjelig er det til at investere og bruge hierarkiske indtrængningsstrategier, da disse giver mulighed for at organisere i forhold til problemer. Korsbæk på Bakken har en del tacit know-how, der er kompleks at videreføre og kopiere gennem kontrakter til eventuelle eksterne partnere. Den rette uddannelse af ansatte, som er vigtige i forhold til at skabe den rigtige atmosfære i Korsbæk, er en helt klar udfordring. En anden udfordring er at sætte medarbejdere og partnere ind i den danske kultur tilbage, da Matador foregik, da det så også er vigtigt for produktet Korsbæk på Bakken. Den opportunistiske adfærd er den anden faktor, der skal tages højde for under Transaction Specific Factors. Den er i forhold til Korsbæk på Bakken et minus, da vi ikke mener, at chancen for, at der er opportunistisk adfærd på det svenske marked er stor, men hvis der vises opportunistisk adfærd, er det eksportmændmanden, der gør. Det kan de gøre ved for eksempel at manipulere med markedets størrelse og prissætning på markedet, så de kan forhandle lavere priser. Alt dette medfører transaktionsomkostninger for Korsbæk på Bakken. Det er dog noget, som Korsbæk på Bakken kan undgå ved at vælge en strategi, hvor mellemmanden bliver betalt efter overskudsstørrelse, så det er et minus i forhold til model 9.1. Vi har også undersøgt de eksterne faktorer, der kan påvirke internationaliseringsprocessen af Korsbæk på Bakken. Og ud fra det første kriterie, de sociokulturelle kriterier, vurderer vi, at der anbefales at benytte en indtræningsstrategi, hvor der er en høj grad af internalisering. Efter at have analyseret Hofsteds og Trompenas dimensioner, vurderer vi dog, at der ikke findes markante forskelle mellem de to kulturer. Vi konkluderer, at Danmark og Sverige er sociokulturelt lignende lande, og også som vi har undersøgt før, skal der tages hensyn til svenskernes neutrale forhandlingsstil og højere grad af demokratisering i organisationer, som kan resultere i en længere forhandlingstid. I forhold til de anden kriterier, country risk, der har vi undersøgt, at Sverige karakteres ikke med enten politisk eller økonomisk uro på nuværende tidspunkt. Landet har en stabil og stigende BNP, så vi giver de kriterierne plus. I forhold til markedsstørrelsen og vækst, Sverige er et mellemstort marked for forlystelses- og temaparker. Ud fra væksten i antallet af besøgende fra 2013, af de to største forlystelsesparker vurderer vi, at der generelt er vækst på markedet med 4,35%. Ud fra de kriterier anbefales der at investere sine ressourcer i internationalisering af konceptet ved brug af hierarkisk måde. I forhold til konkurrencesituationen, der ud fra antallet af forlystelses- og temaparker i Sverige, vurderer vi, at Sverige er et stort marked, og konkurrencesituationen er ret skarp. Der er ca. 14 forlystelses- og temaparker. Der findes 2 markedsledere på markedet. Den største forlystelsespark Liseberg, og den anden største Grønnerlund. Derfor anbefales der at benytte sig af en indtræningsstrategi, der involverer en lav ressourceengagement. Handelsbarriere. De næste kriterier. Sverige som et medlem af den europæiske union har nogenlunde de samme regulationer og restriktioner vedrørende eksport og import som Danmark, som betyder, at der ikke findes noget seriøse handelsbarriere mellem de to lande. Derudover er Danmark og Sverige også medlemmer af det nordiske samarbejde. I forhold til de indirekte handelsbarriere er Danmark og Sverige også de lande, hvor der er mindst korruption, som kan resultere i en nemmere og hurtigere beslutningsproces. Vi vurderer derfor, at der ikke findes noget handelsbarriere, Korsbæk på Bakken skal specielt tage hensyn til i forbindelse med internationalisering.
I forhold til small numbers of relevant intermediaries available, der mener vi, at der er forholdsvis mange potentielle partnere, som Korsbæk på Bakken kun samarbejder med på det svenske marked. Derfor giver vi den faktor et minus. Det er vores anbefaling, at Korsbæk på Bakken indgår i joint venture med Liseberg i Sverige. Liseberg er markedsleder på det svenske marked inden for forlystelses- og temaparker, og det vil give Korsbæk på Bakken nogle muligheder for at udvide deres koncept på længere sigt, der er i tråd med temaet i Lisebergparken. Da Korsbæk på Bakken er en lille virksomhed med et begrænset eksportberedskab, vil det være fornuftigt at join forces med Liseberg, da de er en etableret forlystelsespark, og de har nogle komplementære kompetencer, der kan give Korsbæk på Bakken nogle andre muligheder på eksportmarkedet, end de ville have kunne opnå alene. De har et kendskab til forbrugerne på det svenske marked og deres købsadfærd i forhold til forlystelses- og temaparker, og det er noget, der kan spare Korsbæk på Bakken nogle ressourcer ved indtrængen på eksportmarkedet i forhold til ting som markedsføring til forbrugerne på det svenske marked, samt at de får en sparringspartner i forhold til at spare omkring driften af en forlystelses- og temapark. Derudover mener vi, at et joint venture med Liseberg vil give Korsbæk på Bakken en ekstraordinær mulighed for at markedspenetrere hurtigere og øge deres muligheder for omsætning på eksportmarkedet inden for en overskuelig fremtid. De skal ikke bruge lige så mange ressourcer på at etablere sig på det svenske marked, og de løber derfor ikke en lige så høj risiko, som hvis de var gået ind på markedet alene. Videre vil et joint venture med Liseberg give Torben Træsko bedre mulighed for at fokusere på hjemmemarkedet, hvor de også lige har lanceret konceptet, da de ved et joint venture vil dele driften af et eventuelt datterselskab. Og Torben Træsko derved ikke skal befinde sig i Sverige fast for at styre driften af Korsbæk på Bakken. Da vi ved, det er vigtigt for Torben Træsko at have kontrol i forhold til konceptets udførelse og mulighed for fleksibilitet, er det vigtigt, at de ved indgåelsen af joint venture er opmærksom på, at det kan medføre nogle høje transaktionsomkostninger for virksomheden, i form af udarbejdelse af kontraktforhold angående stiftelse og drift af datterselskabet, samt i forhold til kontraktlige forhold, der sikrer Torben Træsko kontrol over konceptets udførelse og fleksibilitet i forhold til, at han kan ændre i idéer og strategi undervejs. Så derfor må de påregne, at det bliver en løbende transaktionsomkostning, hvis de løbende skal modificere kontrakten. Vi anbefaler dem at indgå i et joint venture typen X-koalition, der giver parterne mulighed for at opdele værdikæden imellem dem, sådan at Korsbæk på Bakken fortsat kan fokusere på deres upstream aktiviteter som research og development og produktion, og Liseberg kan fokusere på downstream aktiviteterne, marketing og salg og service. Det vil give mulighed for, at virksomhederne hver især kan fokusere på de områder, hvor de kan skabe størst værdi for kunderne, og derved skabe en konkurrencefordel. Da virksomheden ikke er garanteret umiddelbar succes ved indtrængen på eksportmarkedet, giver det efterbetalte annuitetslån med dets helårlige terminer virksomheden et år til at nå at generere omsætning. Inden de skal betale deres første ydelse. Serielånet derimod vil kun give virksomheden en kvartal, inden den første ydelse skal betales, og de er derfor mere afhængige af, at konceptet er en succes fra starten af, eller de har en økonomisk buffer til at dække ydelsen for det første og måske også det andet termin. Serielånet er rigtig godt, hvis virksomheden forventer et hurtigt afkast på deres investering. Derudover vil virksomheden ved at tage serielånet lide et kurstab, hvor differencen i forhold til annuitetslånet er ca. 1,8 millioner danske kroner, hvilket de selvfølgelig skal tage med i betragtningen. Det er en klar fordel for virksomheden, at serielånets ydelser er faldende i takt med, at lånet når dets udløb, hvis det skulle vise sig, at Korsbæk på Bakken primært vil tiltrække besøgende i starten, og markedet senere hen bliver mættet og ikke længere genererer så høj omsætning. Da vi har anbefalet virksomheden at indgå i et joint venture med en partner på eksportmarkedet, er det vigtigt for virksomheden, at den partner, som de vælger på eksportmarkedet, som i det her tilfælde vil være Liseberg, kan stille sikkerhed for lånet, da muligheden for at låne ellers vil være begrænset. Vi mener dog, at det vil være muligt for Torben Træsko selv at stille sikkerhed for sin del af lånet, og at det måske derfor ikke bliver det store problem. Derudover er der nogle likviditetsovervejelser, som virksomheden må tage højde for, i forhold til, at Liseberg har sæsonåben, hvilket giver virksomheden halvt år til at skabe omsætning, der tillader dem at kunne afbetale på deres lån. Det kan vise sig problematisk, hvis parken et år har et lavt besøgstal, og derudover står virksomheden, hvis de vælger at tage serielånet i en situation, hvor 2 af deres terminer falder i en del af året, hvor parken ikke er åben, og de derfor ikke har nogen indtjening. Derfor skal virksomheden overveje, om det er muligt at tjene nok penge i sæsonen, sådan at virksomheden er likvid uden for åbningssæsonen også. Vi vil anbefale virksomheden annuitetslånet, da det synes at passe bedre til den situation, som de befinder sig i for tidspunktet for indtrængen på markedet. Vi mener dog, at virksomheden bør i deres forhandling med långiver have nogle andre overvejelser med i tankerne, at i og med, at vi mener, at de bør være opmærksom på at forhandle et konvertibelt lån, så de kan konvertere lånet, hvis deres omstændigheder skulle ændre sig. Derudover bør de være opmærksom på, om renten er fast eller variabel, da
hvis renten er variabel, kan give en vis renterisiko. Og vi mener derudover ikke, at der er en valuta